Daniel Akker. Og Brian Priske, der ellers var ved at indspille sig som næsten fast mand på højre bakken. Martin Jørgensen. Søren Larsen, det er fremragende. Søren Larsen. Og det er det, han skal og kan. Denne knægt her, som faktisk blev vejet og fundet for let i Brøndby. Succes i Djurgården, succes på landsholdet. 1-0, drømmestart. Det er det, og det er et fremragende mål. God detalje af Søren Larsen. Men også opspillet afleveringen her fra Niklas Jensen ind til Martin Jørgensen. Lidt tilfældigt, han er ikke klar over, hvor den skal hen. Men når der er en boksspiller, der bruger sin tid derinde, så vil han altid få chancer. Og da han først får chancen, så må han tage hatten af at sige, det er flot sparket ind. Manden, man ikke kendte for en uge siden. Herligt. God aflevering fra Niklas Jensen. Afleveringen ind fra Martin Jørgensen. Han ved, der skal bare være en derinde, og der er han. Søren Larsen. 1-0. Han missede en mega chance op i Finland. Men det tog ham blot få minutter at komme over dem. God første halvleg også af anføreren, som tager indkastet her. Søren Larsen. Niklas Jensen. Det er faktisk rigtig godt, det Larsen lavede der. Martin Jørgensen. Niklas kommer ikke ind. Det er Søren Larsen. Den er der. Superstart på anden halvleg. Nøjagtigt som første. Der er ikke spillet meget mere end halvandet minut i parken. Og igen Søren Larsen på pletten i boksen. Men det passer igen det hele. Han starter selv. opspillet. Han er med nede langt på banen. Niklas Jensen, som igen løber i dybden, laver plads til Martin Jørgens indlæg. Og så kommer han allerede i fart ind i målfeltet. Perfekt indlæg. Og den skal bare lige snittes sådan der over de lange mål. Der skal ikke mere til. Men hvilken en hjemmebanedebut for herr Larsen. Olsen prøvede mod Kazakhstan, Peter Møller. Ganske overraskende. Han lavede to mål i den kamp. Her prøver han ikke helt så overraskende, men dog. Søren Larsen ud til Helve. Det er godt spillet, det der Helve Rommedal. Så er det mod fjerneste stolpe. Der kommer Martin Jørgensen. Sådan. Martin Jørgensen, han scorede også, da vi vandt 2-0 nede i Tirana. Det er den seneste mål. Vi får det mål på grund af Søren Larsen. Højre bakken her trækker ind for at dække op for ham. Og så bliver der plads. Det kan også godt være, at indlægget var ment til Søren Larsen. Men der bliver plads til Martin Jørgensen. På grund af, at den albanske forsvarsspiller kommer ind. De er bange for Søren Larsen i luften. Bliver der plads til Martin Jørgensen. Så er det sit ældste landskabsmål. Indlægget fra Thomas Helve. Når han ikke risikerer noget, inden vi skal møde Tyrkiet. Jeg ved godt, hvad er, du mener med det. Men det er jo ikke sådan en kamp. Det er jo ingen grund til, en dansker, der skal have en advarsel nu. Vi er så overlegne, og vi var også overlegne på det tidspunkt, hvor han blev taget ud. Og det var måske det, han... Uha. Det er en albansk scoring. Unødvendigt. Og albansk jubel bliver det naturligvis til Alan Bogdani. Reducering til 1-3. Der mangler lige pludselig nogen. Vi bliver fanget på vej den ind. Fremad. Og så er der hul. Og det gør han sådan set meget stille og roligt. Venter først på forsvarsspilleren nær Per Nielsen. Lægger sig ned. Og så der Thomas Sørensen kommer ud lige så stille og roligt. Triller den i hjørnet. Det er så lidt skuffende. Ja, for det er unødvendigt. Det er det, ja. Og skum.